This game sucks. This game sucks. Det er han da ret i. Prøv at se, han har også alle skins til våbne der. Ej, det er aimbot det der. Hvad er det der? Lad os lige, skal vi ikke lige se, om han vinder? Ja. Kan vi sidde og nyde min kaffe? Jo, jeg sidder også lige nede af min kaffe, mens. Hvad med dem, han har på hold med? Okay, så løber han ind i gassen. Hvad forsøgte han lige der? Jo. Seriøst? Okay. Se. Okay. Åh, sådan her. De burde jo bare fandt alle, han er på hold med. Han er bare en helt længere. Det er fordi hver gang, han er på firmaen, der hver gang han højreklikker, så hopper den jo til en spiller i nærheden. Ja. Det er den nærmeste spiller i nærheden. Det er aimbot, det der. Hvad der? Og vi har 7, der kigger på ham. Se der! Ej, shit. Der har jeg noget luft! Okay, jeg bliver ved med at forholde ham. Prøv at se, han er MP7, der! Exploiting. Jeg tror ham der, han er sur over spillet. Ja, det tror jeg også, men altså... Han er nok sur over at blive dræbt af cheaters. Det der, det er mig med Rage Quit og spillet. Okay, han kommer ikke til at spille meget længere. Det der skete på mig, jeg sidder og lander. Han skyder på sådan en anden person, så sigter den lige på mig. Det er bare et tjern, der skal bruge sin form, der på den anden. Jeg tror jo ikke, at han er vandet. Det er vanvittigt, at han ikke bliver vandet automatisk. Jeg har i hvert fald smidt ham rimelig hurtigt. Jeg kan se, der står kort is life. To andre, de har slet ikke nogen kills. Altså, han har hver eneste skin i spillet. Men altså, han er kun... Jeg har aldrig lige med det her. Vanvittig MP7, den skyder så langt jo. Det er sådan en mærkelig fascinerende kraft. Fuck. Hvor mange kills har han nu? 38. Okay. der er en sniper der sammen, altså. Men han kommer til at få den, altså. Det var sigt, jeg så. Ja, men mindre den der heldige, der lige får et snipeskud på ham. Vi er seks, der holder øje med ham nu. Men han er jo level 11, altså. Det er jo ikke en helt ny konto. Ja, det tror jeg, det er, fordi... Det er lige, hvad det gik galt, fordi jeg tænkte på nogen, der er langt væk. Ja, det var. Hvad skal man gøre, når man bare... Ah, se! Det er fordi, han har sat hans, den der, hvor han emmer på, den har sat til alle for stor cirkel. Der er mange, der kommer op. Der er mange, der kommer til at holde øje med ham nu. hvor kan man se, hvem der holder øje med ham? Oppe i højre øjne, der hvor der er et øje, hvor der står syv. Okay. Man kan bare se en teammate og sådan noget. De respawner en af dem, han dræber, og så sigter han bare automatisk på dem. Ja. Det er hans teammate, han er sådan. Han kan godt se, han flyder. Prøv at se teammate, han er sådan. Jeg er jo ikke sikker, at de kender hinanden, de to. Nej. Jeg tror sgu heller ikke, de der to andre, de kender dem. Men han kan da autoslide kassen, hvis han vil følge det før. Det er det med det MP7, det der, hvordan... Jeg synes ikke, den skyder så langt. Jeg tror også, det gør den med hat. Hvis du har den der. Ja, altså hvis den gør den der, så er det lige meget, hvor langt der er, så rammer den vel bare der, hvor skyder den, bare der, hvor den rammer. Jo, men jeg troede, det der damage, du ved, efter range, det falder så meget, at den ikke kan skade deroppe. Men det gør den da. Nå, jamen, tror du ikke bare, at han skal have mange flere skud med den der, så? Jo. Hvor den gør? Der er kun 6, der holder øje med ham. Er der en, der ikke gad med? De burde jo falde ned, de der, altså, kugler. Ja, nu snakker du som en, der har forstand på det også. Det er den tyngdekraft her, den passer helt. Ja, det er. Nå, jeg anmelder ham igen nu.
brættet, men der ligger rigtig mange. Jeg har ikke gjort 10 gange nu, tror jeg. Jeg tror, jeg har gjort det sådan 5 gange. Hvor er der mig? Vi... Åh, det var en ambitionsboks. Jeg tror... Han er lastbil foran ham. Han skyder ham, han skyder bare. Den gik op på flyveren også. Den gik på flyveren. Det er træls, der den gør det. Ej, hvor crazy. Ej, jeg havde det bare noget, der er væk i din vej, mens du sidder og hacker. Han bruger al ammunition, hva'? Det gør han! Han er i hvert fald konsekvent, altså. Han skal med til ammunition, men når man har spillet, når man har slået over halvdelen med sin... Halvdelen af spillet ihjel, altså. Ja, 46 kills. Hvad? Nej, de kender ikke hinanden, fordi han... Han hoppede op og ned, og han lavede det attack. Så det betyder... Nå, er han derop. Du kan ikke komme op til ham. Kan han se på kortet, eller hvordan? Et enkelt skud. Hvor kan han se dem? Kan han se dem på skærmen, eller hvad? Han kan se dem på skærmen, de har sådan en firkant rundt om sig. Åh, fedt. Så er den rød, når han ikke kan se dem, og godt, når der er line of sight. Ja, det kan ikke passe, at dem der er sammen med ham, de ikke kan se, at han cheater. Det kan simpelthen ikke passe. Jeg tror godt, han ved det, ham der smakker der. Nej, det er kun ham og en anden, jeg tror, de er... Var der nogen lige der overskød, de ham ikke? Over det røde hus. Jo, det var ham ærgerligt, fordi de siger sådan for. Teamwork der. Det der er vanvittigt, det er jo, at de kan blande, ikke? Jeg er kun dum på det. Sjælen ikke råd, fordi... Kan I se, at en PlayStation spiller ham der? Jo. Hvad er den måde, han bevæger sig på? Jo, det ligner... Altså... Ja. Nej, det er bare controller, jo. Det kan godt være på PC med controller. Ja, jeg tror ikke, han kan... Du kan ikke få det der cheat til en PlayStation. Ah, Kronos Max dernede og med... Det kan man godt. Ja. Men det er mere det der, når han roterer rundt til sideren, så er det horisontalt og ikke, du ved. Ja. Det kan også være, han spiller med en I need mid-caliber. Men altså, aimbotten kan du spille i PlayStation. Hvad skete der egentlig med joystick? Altså, hvorfor kan man ikke spille det med joystick? det er for langt, tror jeg. Ja. Yeah. Nå, skal vi logge af? Ja, lad os komme herop, for nu har vi herop. Ja, okay. Vil du gerne lige se, om han cheater, om han kommer vinder helt? Det kunne være sjovt at se, om han vinder. Der er kun 19 spillere tilbage. Ej. Lad os lige høre, fordi det kan være, så kan vi høre, hvad han siger der, når de får win-screen. Åh, ja, det kan være, han siger... Sygt øje med ham nu. Han siger, hent den her cheat på det her link. Åh, hent! Det er godt fanget. What? Det der, det hvorfor valgte han ikke noget andet end den der MP7 så, altså? Nej. Og så er det vildt, at han ikke har sigtet på den der. Hej. Den hopper bare. I det mindste kan han ikke skyde igennem noget med den der. Enemy movement there. Kravler den der op, mand. Den eneste måde, man kan kæmpe mod sådan en der, det er jo ved at have en sådan en væg. De der... Set op. Det hjælper ikke noget, sådan at du stikker hovedet op over der, så er du færdig. Så. Kuempel, æg og bønner. Ej, vi skal bare lige have kastet en granat. Jamen, hvis vi har en granat, men... Så er det færdig lige meget, om den har en væg, ja. Og gemme sig i... Jeg viser... Sygt. Nippet til... Hvad skal jeg bruge en satchel til? Hvad er det for en hjemmeside, du har linket til der, hvor du kan se den video der? Og middle, det er sådan appen, der downloader, så klipper den fint. Kom nu! Ej! Åh, det var ellers ærgerligt. Det er smart, fordi man kan få sådan nogle sjove clips.
Har jeg ikke sendt dig en? Jo, det var bare... Nå, det er fordi, ligesom Discord, man kan også have det på Google. Man downloader det fra Google. Ja. Jeg ser, man møder en anden cheater. Men det her, det her spiller nu, kan godt have almindelig våben. Ja, ja. Okay. Men det der er ærgerligt, at de ikke har sådan en autobane. Altså, den bare banner ham in-game. Ja. Han er jo ja. Slået over halvdelen af lobbyen ihjel nu. Nej, fordi det er jo ja. Firemand. Det er tæt på. Er det 150 hold med firemand? Er det ikke 150 i alt, ikke? Og spiller i alt, det kan godt tænkes. Ja, ja. Og så er det sådan, at ikke står halvdelen af en tredjedel. Men det er jo sjovt, at det var det der, det var det den der Ricochet, den skulle gøre jo. Ja, lige præcis. Altså, det her med det samme. Men så synes jeg, der var nogen, der snakker om, at det der Ricochet, det kun virker i... På PC? Ja, eller sådan et andet. Ah, ja, det ja, tror jeg ikke, men... Det er så kun i USA, eller sådan et andet. Nej, det er launchet i Europe også. Nå, okay. Men jamen, jeg følger lige der Instagram, deres egen side og sådan noget, så... Men jeg synes bare, det er... Altså... Prøv at, vi kan sidde og se, at han cheater nu, ikke også? Med alle de tvivl, som vi som mennesker har... Han har brugt så mange flere algoritmer allerede inden, at vi kunne se, at han... Det er det sådan tydeligt. Vi burde have fanget det så tid. Ja. Det er det burde have fanget det se med det samme. Ja. Det er fordi, han hele tiden laver nye brugere, og nye brugere, han bliver bandlyst. Det kan han ikke, det der Ricochet, det banner at dele i computeren. Ja, men der er sådan en HVID-scammer. Den får du sammen med cheaten. Man kan så ændrer den nummerne på din computer. Man kan også have sådan en VPN, tror jeg. Åh, fedt. Ja. Øj! Han er ædermand overhovedet, han bare lige stillet sig op, når man har... Ja. Hvis du... Det er lige mig, han spiller bare et nyt spil, det er vist, hvor han gør det samme igen. Ja. Der er en sniper et sted, der også... Der røg han til den magt. Der virker en gamebot igen. Fuldstændig ligeglade med rakkeren her. Ja, makkeren, det er lige meget. Jeg gav dig 10.000. Ja, han gav ham ingen far, men... We're not all here. We're grouping the safe zone. Okay, han får det der win. Der er 11 folk, der spectater ham. Åh, nu sidder han så bare deroppe, så sidder han bare nu. Nu camper han bare, og så nakker han bare. Der er et andet hold. Der er et helt andet hold end ham. Kan se, at der er nogen derovre, løber han bare derovre. Det burde du dræbe den helt. Hoho, hvor er det giftig! Nej, det er bare skills. Det er skills. Folk din pest. Folk din pest. Der er 14, der kigger på dem. Det er derfor, vi skal høre, hvad de siger, når der... Vi skal høre, hvad han siger, når der... Streamers der. Ja. Der er flere kontorer. Det er da kun 3, men du er ret på, at de forsøgte med det der med hardware-ban. Og så lavede du cheateren der, eller så lavede de sådan en, der hedder The Spoof Ains Hardware. Så du får en ny nummer, hver gang du starter computeren op, der er cheated. Nå. Den burde bare sige cheater ved siden af ens navn. Og så bandlys. Mange tilbage. To mere ud over ham. Jeg tror kun, de har bandlyst dem i et antal tid. Okay, det kunne være fedt, hvis han fik sådan en, der er tynd derinde over sig. Ja. Airstrike eller sådan et eller andet. Han ligger bare og venter nu, så de... Ja. Han ligger bare og venter på, at de stikker hovedet frem nu. Thumbs up! Hvad fanden ikke noget thumbs up her, hvor det, kan jeg også sige. Hvad var det? Hvorfor blinkede han? Han blev spottet, eller hvad skete der? Ja, det er heller ikke. Ja, de forsøger med granater og alt muligt de andre, det er fandme i orden. Er du næsten været synd, hvis han døde nu? Vi vil gerne lige se den vende. Hvad? Ej, nej, de andre har ikke set ham. Ja. Hvordan har de ikke set ham? Men de ved godt, han lyder søs for. What? Hvordan virker den der? Den tager der aldrig virke så sent. Lad os lige. Jeg vil lige høre, hvad han siger, inden du smutter. Wow.
Han siger bare skidt på. Jeg er ikke engang sikker, at han kan komme der. Han siger sgu ikke en skid. Det kan også lige om lidt, man kan høre. Nå, skærmen er så hårdt der. Darkcoin 12. Ham der er single. This game sucks. Det var bare dem. Hvis du ser, at han er ved at give hele rulleteksten, så kommer vi. Venga, que te quiero ver King Hacker. Pedazo de bastardo. Bombay Mitch boy. Bombay Mitch. Og han sagde ikke noget om cheateren. Jo, jo. Jeg kan jo gerne høre, hvilken hjemmeside man skulle. Hey, this game sucks. What are you doing? Why? Why? Why are you so broken? Yeah. Some gringos. Ricochet. Oh, so good. Ah, let's get that new one.